det, at Georgion har flest pligter i det defensive. Indlægget fejler heller ikke noget, og der ligger der Esbjerg foran med 1-0. Joni Kauko scorer for tredje gang i den her sæson. Han har ikke kunnet ramme målet i mange, mange kampe for Randers, men han er blevet en veritabel målmaskine. Og Esbjerg er i gang med at tage fusen på endnu et af topholdene. Og her der kommer den så ind. Fantastisk slået ind af Georgion, og der er masser af plads derinde. Og Kauko, ja, hvem havde nogensinde set det komme? En mand, der har to andefødder, altså. Han kan lige pludselig begynde at lave mål, altså.